der er extensions på spørgsmål. Hvorfor har du magicenter? Jeg skulle lige til at sige, jeg skulle lige til at kalde dig skat. Ja, altid lad være. Det der kan du ikke passe. Ja. En lille tyk. Kan begge overhovedet flyve der rundt? Gå ind til far. That's gonna go so much on YouTube. Jeg er også blevet sådan en som Sandra. Jeg er blevet en svinkid. Jeg er ikke svinkid. Jeg er blevet en fake. Er du flyver af helvede til? Nej, hun flyver af helvede. Væk, mor. Væk, mor. Hold op, hun sover, det er sødt for hende. Mor, du skal se Susie, mor. Prøv at se, hvad der skete med Susie. Mor, det er væk, det. Mor, jeg har du nogen ønsker? Se på de fingre. Jeg er blevet skæg. Har du nogen ønsker, mor? Gå nu, mor. Ønske noget. Det var et nemt ønske. Hippeli hoppeli bap. Nu skal jeg gå ned og købe mad. Det tror du flyver. Jeg har også et ønske. Jeg vil ønske, at dine vinger var lidt større, så du rigtig kunne flyve. Jeg vil godt have et billede af det her. Jeg vil gerne have... Ja, men du kan gå ind og kigge på YouTube i aften. Hvorfor dækker noget det med hele din røv? Fordi Sandra kan godt lide at gå rundt og vise hendes røvhul. Fordi den ligesom dækker min numse, ikke? Den dækker også min. Og hvad, jeg har bare en fed røv. Bare fordi den dækker min. Tak for hentydning, din lille ko. En lille ko, så må hun jo kalde sig en stor ku. Nej, en lille fe. En fe er ikke en ko. Du er en meget, meget stor. Jeg ved ikke, jeg gør nok med at dø af grin. Ej, det ligner lidt hende deroppe på plakaten. Ej, ja, jeg ligner lidt sådan deroppe på plakaten. Kun i tøjet. Jeg skal takke lov for det, mand. Hvorfor det? Det er ikke lige sådan en. Eller? Så, jeg har holdt op. Okay. Det skal så meget på YouTube. Jeg har også filmet dig. Jeg har også filmet dig. Jeg har helt hår rundt om navlen. Ej, du ser. Det er fedt af mig. Jeg skal fedt ud af det. Gå længere tilbage. Det er min håndjern. Er den blevet god? Flere! Altså, jeg skal lige se den først. Du skal tættere på. Sæt dig op på centret for at lade tåbe det ikke flækker, fordi der vinger kan ikke flyve dig. Det er der på bordet. Det er nok på den fucking bord. Lad os tage det nu. Ja, 2 sekunder. Fin håndjern. That's not really nice. Kom nu, mand! Jeg prøver at gå støv. Shit.
typisk, når man er en tyk sats. Hvis du snakker godt til fingen, ikke? Giv mig dit hånd i dit buk, du bliver til en skrubtusse. Med større vinger end dig. Hvor mange minutter? Og så har du også vinger på hovedet. Vinger? Hvad så er det, de flyver hende op? Så jeg netter lidt. Ej! Nu skal vi jo til det igen. Ja, det er kav. Pussy. Nu stiller du op på det der bord, så falder lige ned og stille sådan her. Nej, det tør jeg ikke. Det brænder ikke sammen, selv Sandra kan være der. Okay. Jeg kan være der så. Du må ikke tage mig en hånd. Nej. Så du står og siger, min søster, hun er sød, eller hvad? Nej, jeg siger omvendt. Det går i stykker. Hvad var det? Jeg tager det af, og jeg går hjem, og jeg henter dig. Hvorfor kommer det her fra? Far! Jeg kan godt se, I'm gonna call him. Er det rigtigt, Ronja? Hvor er den der til at slippe ud? Do you want to? Yes, you wanna do. You wanna put my dick in. Ja, det er jo bare ligesom sådan noget tilbehøragtigt noget. Og jeg er fan af retarded. Cause she's the retarded Fæhoved! That's it! That's Susie. That's Hvorfor har du mange jeg til kan kære? godt Jeg er lidt skid. Jeg kan ikke finde ud af det. Hvor retarded har man lov til at være? Jeg tror, du skal tage billeder og sådan. Jeg er fjollet. Jeg hedder Nosh. Jeg hedder Nosh. Ja, flush. Nosh, der er en, der hedder Flush. Der er også en, der hedder Slush. Når du så har taget et billede, ikke? Så trykker du blødt på denne her igen. Prøv at kigge, nu gør jeg det lige her. Kig. Jeg kan jo se op i en kæmpe stil. Hvor fanden? Nu har jeg taget et, og så trykker jeg her blødt. Ja, man må ikke tage billeder af mig. Nu er jeg da så. Hvor er dig? Cause you are retarded. Så skal jeg prøve på at lægge tilbage, så kan man ikke se dig. Let de flere. Jeg bliver her, så tager hvad man kan se. Okay, det vil sige, det er jo røv. Den der tryllestav skal ikke blive stykker. Bob af dit bub, du bliver til en fucking lille svampeglut. Løft benet! Nej, tag en ny arm. Nej. Min lille søster er blevet lækker med solskov. Nå, Sandra, i et hjerte, for det er så. Det er lige smerte. Going to put you in this. Men du er ikke så fældet. Fetish. Kig Sandra. Så, piger. Ned forestillingen, for nu ryger det. Slut med at være fed. Er det ikke mere, at du skal have den der lille nederdel af låret? Der? Høj. Ej, din fod er så fed. Din fod er så fed. Ej, det skal ligge på plads. Okay, det er meget vigtigt. Ej, så gik det ikke sådan ned i Fakta. Jeg er mere på. Og fedvingerne. Jeg var lige ved at glemme. Vent lige, at vi kan se nogle fedvinger. 2 sekunder.
ved, hvad du gjorde. Hvem? Du må hellere selv lægge på plads, for jeg ved ikke, hvordan du havde det. Jeg kan ikke